jeg skal da holde øje med, om du får lavet noget, mand. For der sker jo ikke noget med dig. Ja, men hvis bare du holder kæft, så vil det gå meget hurtigere, ikke også? Og der ikke været rigtigt, mand, så vi kan høre på det ikke samtidig med. Altså, vi har altså 2 andre lastbiler, der også skal laves. Ja, men så hent 2 folk, der sætter på dem, mand. Jamen, det har vi jo ikke. For helvede. Nej, hvorfor, mand? Din pengepunkt, den er groet fast. Jamen, der er kraftedeme også mange udgifter forbundet med sådan en forretning her, når man skal have sådan nogle klamhugger til at gå og lave tingene. Det tager jo dobbelt så lang tid, som hvis det var nogle ordentlige folk. Ja, men skulle du lade være med at kigge under rengøringspersonale, da du søgte mekaniker jo? Jamen, for helvede. Du kom og sagde, at du havde de og de kvalifikationer. Det har jeg da også. Nå, hvorfor helvede påstår du? Nej, nej, nu er du kraft. Hvad har du nu lavet, mand? For satan, Du skal da selv komme lidt i gang, mand.